Viggo blev fanget af et videokamera og er kommet i den danske ret. Han blev idømt et års fængsel med mulighed for fodlænke, eftersom det er den første kriminelle handling, han har begået. Fodlænken er en alternativ måde at afsone en fængselsstraf. I stedet for at være i fængsel, kan man være enten hjemme eller på arbejde / uddannelse. Man skal informere fængslet om rute til ens arbejde / uddannelsessted og lave en aftale, hvis man tager en uregelmæssig rute eller skal til nogle events. En elektronisk sender placeret i fodlænken gør det muligt for et overvågningscenter at holde øje med, at dømte overholder betingelserne for, hvor han må opholde sig på bestemte tidspunkter. Viggo er nu i USA, og han er med i en privat terroristorganisation, og han har mange vigtige informationer om eventuelle kommende angreb. Viggo viser dermed sin loyalitet ved ikke at nævne noget. Amerikanerne vælger så derefter at waterboarde Viggo, for at få informationerne ud af ham. Do you have anything to say? I know nothing, I promise. Well, okay then. How about now? You got anything to say? I don't know anything, I swear! Well, okay then. Okay, here's what I know. Waterboarding er en torturmetode, hvorved man tvinger vand ned i lungerne på en fastbundet person. Under processen tvinges personen til at holde munden åben, og ansigtet er dækket med et stykke klæde, således at vandet ikke kan sprøjtes ud. Viggo er nu i Kina, hvor han er meget fattig, og han har ingen penge. Viggo beslutter sig for at printe nogle falske penge, eftersom det er hans sidste udvej, for at han ikke skal dø af sult. Hey, tak for. Tak. Tak, tak. Viggo bliver idømt dødsstraf, da pengeforfalskning er en meget alvorlig sag i Kina. Viggo nu Nordkorea, hvor han har sat sit hår op på en lidt forkert måde, hvilket giver dødsstraf eller straflejr resten af livet i Nordkorea. En soldat fanger ham, og han bliver idømt straffelejr resten af livet. Vi går nu i Iran, hvor han holder hånd med en anden mand. Muslim Jinsa! En lokal betjent ser dem og tæsker dem. Senere bliver de begge henrettet i mørket med nakkeskud. Jeg hedder Cecilie Gregersen Nielsen, og jeg arbejder i Amnesty International som politisk rådgiver. Hvad er din holdning til tortur? Min og Amnestys holdning til tortur er, at det aldrig er okay. Tortur er en af de værste former for afstraffelse, der findes. Det er noget, der skader mennesker både fysisk og psykisk, og det er noget, der ikke kun skader ofrene, som det bliver, altså som bliver udsat for torturen direkte, men det skader også bødlerne. Det er helt samfund, der lider, når man bruger tortur. Ville tortur være okay, hvis det var mod en terrorist, der havde funktioner om det kommende angreb? Nej, det ville stadigvæk ikke være okay at bruge tortur.
Det man skal forstå, det er, når mennesker bliver udsat for tortur, så er man villig til at sige hvad som helst. Hvis du bliver presset til det yderste, jamen, altså, så skulle man nok indrømme og sige, hvad man nu engang tror, at de her personer gerne vil høre. Og hvornår kan vi nogensinde være sikre på, at nogen står bag det her angreb? Altså den her 24 timer, eller hvad er det hedder, det hele her Jack Bauer. Vi har terroristen, vi ved det er ham, vi ved angrebet er forestående. Hvis vi torturerer ham lidt, så siger han det hele. Det er et tænkt scenarie, det er en fiktion, det er noget, der foregår i Hollywood. Det er ikke noget, der foregår ude i den virkelige verden. Og hvilke mennesker, hvilke menneskesyn har vi, hvis vi vil tage chancen og sige, jamen det kan godt være, at den her person ved noget om et angreb. Er det så okay, at vi smadrer den her persons liv for evigt, og de psykiske eftervirkninger, det har? Og så lad os den videre, når man siger, okay, hvis vi så skal, altså hvis vi skal gøre det i Danmark, hvis vi gerne vil beskytte Danmark mod et terrorangreb, skal vi så uddanne vores politifolk til at udøve tortur? Er det virkelig det samfund, vi gerne vil have? Og så kan man sige, jamen tortur, det er jo ikke oftest, jamen så er det ikke over for terrorister, man bruger det, men det er over for mennesker som dig og mig, for at skabe frygt, for at fastholde magten, for at undgå, at civilsamfundsaktører, mennesker som også vælger at sige imod, imod styret, der bruger man tortur. Man bruger tortur for at knække folk. Og det andet, det er et godt manuskript i en Hollywood-film. Hvad er din holdning til dødsstraf? Jamen det er noget, vi er 100% imod. Og det kom sikkert ikke som nogen overraskelse, at vi i Amnesty forsvarer retten til liv. Og retten til liv gælder også den kriminelles ret til liv. Så 100% til hver en tid imod dødsstraf. Og så kan man sige, så kommer der det der klassiske spørgsmål. Jamen, hvad nu hvis det var din familie? Hvad nu hvis, at det var en, som du holdt af, som var blevet slået ihjel, og man var 100% sikker på, at man havde morderen? Skal han så ikke have dødsstraf? Og der kan man sige, der er det simpelthen bare sådan, at vi har en retsstat og et retssystem af en årsag. Fordi hvis der var nogen, der gjorde min familie noget, altså så super, hoop-de-do, menneskerettighed er rigtig vigtig, men jeg vil være pårørende, jeg vil være min følelsesvold, og jeg vil have lyst til at handle og være frustreret og være ked af det og ikke være rationel. Og det er derfor, pårørende aldrig nogensinde skal have den beslutning. Det skal være et uvildigt retssystem, der vurderer beviserne objektivt og ser, jamen hvad har den her person gjort? Hvad skal en passende straf være? Og der mener vi altid, at dødsstraf er aldrig en passende straf. En af mine venner har lavet et projekt, som egentlig har gjort, at jeg har nu et testamente, som er, at hvis jeg bliver slået ihjel, 7-13, håber jeg ikke, det sker, hvis jeg bliver slået ihjel i USA, i en af de stater, der stadigvæk har dødsstraf, så har jeg faktisk via det her testamente sagt, at jeg ikke vil have min gerningsmand blive idømt dødsstraf, fordi jeg er 100% imod den form for straf. Hvilken straf er den værste efter din mening? Det synes jeg det er svært at svare på. Men jeg synes overordnet vil jeg mene, at den straf, du får uden en retfærdig retssag, den straf, du får uden at have en advokat, som du selv har valgt, det vil jeg nok sige, at det er den værste. Der sidder mange, mange, mange mennesker verden over fængsler. Uskyldigt dømt. Som ikke har, faktisk ikke har gjort noget, men som sidder fængslet. Altså vi har folk, der sidder fængslet for at sende en tweet. Vi har Ivo fra Cameroon, som videresendte en sms-besked.
om Boko Haram. Sådan en lidt satir, sådan en joke, han synes, den var meget sjov. Så den sendte han til en ven. Og han har fået 10 år svingsel på det. Så jeg synes, dels der, hvor du ikke får mulighed for at forsvare dig, og så der, hvor det, du har gjort, ikke er ulovligt. Det er en sms. Altså, det er ikke et oprør. Det er ikke et terrorist. Hvad var det, han blev dømt for at gøre oprør mod staten, fordi han videresendte en sms, som gik på, at ikke engang Boko Haram vil have dig, hvis ikke du består gymnasiet. 10 års fængsel. Tror du på rehabilitering? Ja, det gør jeg. Jeg har den der, har du gjort noget ulovligt, har du gjort noget kriminelt, så skal du selvfølgelig have en eller anden passende form for straf. Vi kan ikke have et samfund med straf eller noget. Noget af det, som Amnesty også slår på, hvor vi har de her kritikpunkter internationalt, det er, at vi gerne vil have de retfærdige retsforfølges. Så er du for eksempel blevet udsat for tortur, så vil vi gerne have, at staten og myndighederne retsforfølger den skyldige. Så man kan sige, det er ikke, altså Amnesty er ikke, vi er ikke imod straf, men vi er imod straf, som ikke lever op til menneskerettighederne, som er en umenneskelig straf, isolationsfængsling for eksempel, er vi ikke tilhængere af. Og det er også spørgsmål, hvorfor straffer vi? Straffer vi ud af en eller anden hadfølelse? Eller straffer vi, fordi at bliver nødt til at sætte et eksempel, at netop det her med, at hvis du gør noget kriminelt, så selvfølgelig skal du retsforfølges, men du skal ikke knækkes psykisk. Du skal kunne komme tilbage til samfundet og være en del af det igen. Vi kan ikke have en verden, hvor vi alle sammen sidder og rådner op i fængslerne. Så ja, jeg mener, at vi har alle sammen lov til at gå fejl. Vi har lov til at gøre noget, som måske var lidt dumt, og hvor vi har brug for en straf. Men vi har også ret til at komme tilbage til samfundet. Yeah, I think I got one. Her soul is presidential like Barack, son. Yeah, she call me Goose, I call her Maverick, cause a Top Gun. They say we annoying, they just jealous, cause we got love. Ah, yeah, yeah, yeah. Yeah, I got a hot one. She don't want no problem.